Ja, hun er min storesøster. Godt. Jeg skal lige vide, hvad dag I starter. Hvem man helst svarer over. Ej, du har lige svaret. Er du godt lige også? Ja. Det gør vi på mandag den 3. august. Godt. Det her, det sørger vi for at blive sendt inden den 3. august. Fordi så kan vi nemlig sige, BNN, en ærnes foran. Ups. Jeg har fået en brev fra Marianne i Svendborg. Tak for et brev, Marianne. Du spørger, nu er livet hernede i Barcelona. Kunne jeg så lige tage en interview med Michael Laudrup? Jo, hvis jeg kan få fat over ham, så kunne jeg da også godt tænke mig at lære ham at kende. Og det kunne også godt være, at han kunne tænke sig at lære mig at kende. Og jo, det vil jeg prøve over. Til slut lidt sport. Hundemænd. Bane 1 Tyskland. Bane 2 Frankrig. Bane 3 Spanien. Bane 4 USA. Bane 5 Østrig. Bane 6 Brasilien. Bane 7 Paraguay. Nej. Hold. Er det færdig med at nævne navn og lande? Tilbage igen. Bane 8 Uruguay. Værsgo. Det var ærligt. Men kendelsen lige, den er jo i gang. Og jeg skal nå at sige Karlejne, BNN, Barcelona, inden det siger bum bum. Så Karlejne, BNN, Barcelona. Velkommen til Barcelona. Det er fredag i dag. Det går godt hernede. Kan I huske i går, da jeg stod ved den der computer og fik det der resultat fra baseball, Paraguay, Uruguay? Det var den der en 4-3. Da jeg så kommer hjem, så kommer jeg til at tænke over, kender I baseball? Nej vel? Ja, det er vel nærmest en mellemting mellem rundbold og slå kat af tynden. Nu skal I høre. I morges så ringer telefonen. Det var Michael Laudrup. Han sagde, at jeg bare kunne komme. For de skulle starte over træning i dag, og det er jo en stor dag. De starter altid af sæson i kirk. Så en stor klub har jo egen præst. Jo. Nu ved jeg ikke, om jeg forstod et præst rigtigt. Men at Tøvs, han sagde til Maradona, skulle til at spille over hold. Hvad er det, spiller de mod anden hold? Laudrup spiller høje inderving. Vi står her og... Ja, jeg tror, det var Michael Laudrup, der scoret. Jeg står her over selve stadion. Fantastisk øjeblik for BNN i øjeblikket. Ja, hvad skal jeg sige? Jeg kunne sige, at... Michael Laudrup spiller herinde nu, det er en træningskamp godt nok, men alligevel. Og ja, Michael Laudrup, han er nem at kende. Han spiller i en hvid overdel, og så er han sort hårdt, og han er nem at kende. Han ligner hans lillebror. Jeg var jo mand og andet end Matt, der godt lige ville snakke lidt med Michael af der kamp. Men Michael, han kom hen til mig og sagde, skal vi lige sætte os lidt for os selv? Jeg sidder her ved siden af Michael Laudrup. Michael Laudrup, du spiller for noget, der hedder FC Barcelona. Ja. Det er varmt hernede. Jeg tænker, skal du på noget ferie i år? Ja, jeg skal på 10 dages ferie nu til Holland sammen med klubben, hvor vi skal træne 3 gange om dagen. Nå, men jeg tror bare, måske du skal hjem besøge din far og mor eller noget, eller? Nej, vi tager lige 10 dage i... Dejlig i Holland, og vi træner kl. 8, kl. 11 og kl. 6, og hvis du kan fange mig ind imellem der, så kan du godt gøre det. Nej, jeg skal til Langeland. Nå. En sidste ting, Michael. Jeg skulle så gerne have en nummer over landstræner Richard Møller. Har du den? Ja, det kan jeg da godt finde til dig. Skal jeg gå og hente? Jo, tak. Okay. Det har vi altså ikke tid til at vente over. Nej, vi har af. Vi skal videre med sport. Udspring. Mannes,
fra Paraguay. Jeg kan godt forstå, hun vender sig om. Det er første gang, hun springer uden elastik. Colbert. Plops. Det er klart, hun er fin. Til sidst en alvorlig ting. De har noget bøvl med doping hernede. Kender I doping? Det er når de tager noget, de ikke må. Det vil jeg jo kalde tyveri, men hernede kalder de doping. De tager noget, der hedder anabolsk et eller andet. Det giver muskler. Men de holder grove øje med jer. Der er Jannes, der tisser. Uden der er læge, der kigger over. Tag nu for eksempel Uruguays damfige. Jeg vil gerne have set hende bære sine urinprøvler. Carlane, BNN, Barcelona. Velkommen til Barcelona. Jeg tøvs, det går godt hernede. Jeg er ved at være i form. Jeg går jo stadigvæk hos kaptajn Jespersen. Selvom med øvelser, de bliver altså sværere og sværere. Jeg ved godt, at der mangler noget. Men der er der tænkt dog, at hvis I derhjemme i Borg spekulerer over at samle sammen til en velkommen hjem, Carl Einer gave, så ønsker man altså en pind. Stavet skal være noget længere end pavnen, som de siger her. En kortere stav gør mere på træet end pavnen. Så ved I det. Jeg har fået en lang brev fra Marianne i Svendborg. Tak for brev. Hun skriver, hvordan bærer du dig ad med at få alle dem resultater så hurtigt? Det er så svært, Marianne. TV er så elektronisk i dag. Man skal bare bruge jen finger. Jeg trykker over baseball. Der har vi et resultat. Baseball, Paraguay, Uruguay. 4-3. At tøvs, jeg møder flere og flere søde piger hernede. Og hvis det samtidig kan holde Jen i form, så er Morten Frost, jeg starter. Jen, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Du må ind smash. Jeg har ikke aldrig været smash, det der. Jeg sidder ned nu. Ja. Du må godt sidde. Nu, du må endelig sætte dig ind nede. Okay, tak. Her kom til pusten af. Hvorfor det? Alt ærlig. Ja, okay. Du spiller da godt. Men tak skal du have. Du er altså heller ikke så dårlig. Nå, det skal vi ikke snakke om. hvad hedder du? Jeg hedder Camilla. Hvornår skal du spille? Jeg skal ikke spille mere. Jeg har tabt. Jamen. Det må du ikke være kyv af, fordi jeg kender nemlig selv til det der med at spille catcher, og jeg kender godt til det der med, at det er svært at vinde. Er du, er du kyv af? Nej, det er gået over nu. Jeg var lidt ked af det, men ikke mere nu. Nej, du har da ingen grund til at være kyv af, når du ser ud, som du ser ud. det har du ikke, fordi alt hvad ærligt, også dengang jeg stod og spillede catcher med dig, jeg stod faktisk mere eller mindre også derfor, jeg ramte til sidst og kiggede over dig og de hår og... Er det rigtigt? Ja, altså jeg tøv så Camilla, og så det hår, du har, det passer. Godt, ja, tak skal du have. Det er pænt. Ved du hvad, du ikke kyver? Nej, jeg er ikke ked af det. Det skal du heller være, Camilla, fordi jeg har nemlig snakket med nogle andre danskere, der er med hernede. Og de har heller ikke vundet. De er heller ikke ked af det. Nej. Camilla. Ja. Hvis du kunne tænke dig at spille med mig og se, om vi kan komme højere op end 7. Ja, okay. Så spiller jeg ned i badmintonhal. Altså en gymnastiksal, vi har, vi kalder badmintonhal. Ja. Hver onsdag. Mellem 7 og 8. Er det rigtigt? Ja. Så kan det godt ske, at jeg kommer. Okay. Nu vi snakker om hår, så skriver Marianne videre i brev. Er damfrisør og er tøvs, der er for lidt for os frisører ved OL. Jamen, det må vi da gøre noget ved, Marianne. Her har vi, ja, det er nærmest hestehale med krølle. Her har vi så en almindelig rottehale, fix sat op med elastik. Sigeskildning, lidt mandig sat op.
Hende her, hun har så lige noget at få tid ved sin frisør. Den her frisør, den kender jeg af. Det er nærmest kunst. Så fik vi det jo plads. Michael Laudrup. Jeg har ikke glemt ham. Jeg ringede til ham i går, og jeg fik en sludder med hans korn, flinke korn. Hun sagde, at Michael var ved at slå græsplænen, og man godt kunne ringe i morgen igen. Det gør jeg så. Marianne, du skriver til slut i brev, om jeg godt lige kunne vise musikvideo en gang til. Der er noget, jeg hellere vil, Marianne. Fra BNN og DRTV omkring OL sikrede danskerne 6 timer i den bedste aftensendetid uden OL. Så OL-TV-tageren, som aviserne har beskrevet, må gå på BNNs udsendte Carl Einar, der her ved legenes afslutning arbejder på at få legene til Boris. Carl Lewis skal selvfølgelig med. Kurt, han skal være pressechef. Og det er altså noget, man kommer soven til. Og Camilla skal med. Laudrup skal med. Grete skal med. Kong Konstantin. Og Anne-Marie. Og Benedikte. Og de to sidste, de skal da være velkommen til at tage deres store søster med. Jo, man skal ikke gå forskel og søsken. Og så er stikket trukket ud fra BNN, og Carl Einar skulle meget gerne være på vej hjem til en heltemodtagelse i Boris. Vand, skidskyning, let udskyning. Det vil man være hurtig og knapper der. Ramt her. Og så kommer den næste skytte. Han er fra Rom. Asu wa seika mo tochaku shi. Aha, så meget knas med linje hernede. Hundemænd. Bane 1 Tyskland. Bane 2 Frankrig. Bane 3 Spanien. Bane 4 USA. Bane 5 Østrig. Bane 6 Brasilien. Bane 7 Paraguay. Nej, hold. Er det færdig med at nævne navn over landen? Jeg har lige sparet lidt til kampen, altså. Hvem er det, du skal op med mor? Det hedder Kai. Nå, jeg kender ham med. Det gør jeg heller ikke. Nu skal jeg give dig en råd, Brie. Det du bare gør, det er helt enkelt. Du giver ham sådan igen over snosk, du. Så sætter han ild til flisbue. Jeg skynd dig af, inden du brænder en alder. Ja, nu ramte den ned, men der gik der ild ind alligevel. Det må være noget møg brandfarligt stads der en siden, der kunne ild ind på den afstand. Det kan da godt være, at slutningen blev en smule kringel, men det gjorde ikke lige godt hver gang. Nej, nej. Det er sådan, det er det. Jeg tror, vi skal se, det kan vi selv blive møg bager nu. Nej. De danske hukkorme og snogene fra Tyskland.